Ja, nå, lad mig høre, hvad der bringer dig op i dag. Du sagde, der var noget, du gerne ville snakke med mig om, som ikke havde noget med hudlægen at gøre. Det hovedet sådan det her. Det er sådan billede. Se det her. Du kan nå se det bag sådan her. Det sorte bliver sort og sort og mørke, ikke? Og så det meget... Jo, men... De er sorte egentlig gamle dage. Ja, men du skal stadig... Har du fået tid hos hudlægen? Du skal jo have en tid hos hudlægen. Ja, fordi det har jeg. Sygehuset, det er godt. Ja. Fordi sygehuset tog ikke imod henvisninger fra mig. De tager kun imod henvisninger fra hudlægen. Så du skal til hudlægen først, og hvis det er noget, hudlægen ikke kan løse, så vil de gerne gøre det. Ja, men det er der er også klinikker, der er også hovedafdelinger i det der hospitaler. Kan du sende dig til en henvendelse til de Bispebjerg hospitaler, fordi Bispebjerg hospitaler... Nej, det er sådan, at de hudafdelinger, der er på hospitalet, de tager mod henvisninger fra de hudlæger, speciallæger i hudlæger, der ligger. Ja. De tager ikke imod henvisninger fra almen praksis. Men de er sådan en, det er sekretærer, så også det er læger, så jeg spørger... Men det var det, jeg prøvede at sige til dig, at det er sådan en standardbemærkning. De siger, at du skal bare gå op til din egen læge og få en henvisning. Og da jeg henviste dem, så afviste det jo. Kan du prøve det igen? Det er fordi, jeg kan kun gentofte måske... Det gør ikke nogen. Det er svært at forklare. Men når du ringer ind til en hospitalsafdeling, så den letteste måde for dem at løse det, det er bare at sige, at du skal gå til din egen læge. Og når jeg så skriver til dem, så siger de nej, det kan vi ikke tage imod. Ja, så det er lidt åndssvagt. Men det betyder bare, at systemet fungerer på den måde, at du skal bestille tid hos en hudlæge, og så er det den hudlæge, der behandler dig. Kun hvis de ikke kan tilbyde dig behandling, så kan de bede deres kollegaer på sygehuset om at gøre det. Giver det mening? Ja. Så du skal op til en hudlæge, og så skal de nok tage sig af det. Men jeg ønsker sådan her nogle af det der, du kan også sige, det bliver sort, og så det bliver klø, og så nogle mærkeligt, jeg tænker... Hvornår har du fået tid hos hudlægen? Det er sådan næste måned. Ja. Næste måned, det er sådan det her. Så, men jeg ønsker sådan selvfølgelig operationer, bare fjerne en gang. Selvfølgelig kun hospitaler har nogle læsebehandling, nogle ting. Altså, jamen hudlægerne kan også godt have læsebehandling. Det kan man på, hvis der er ikke sådan nogle, der er ikke nogen det der maskiner, så der er ikke nogen det der rigtig geogene og dygtige eksperter der i det der hudlæge der. Så var det når man det. Altså, hvis det er, at når du kommer til en hudlæge næste måned, så enten kan han behandle det. Hvis ikke han har det udstyr, han skal behandle dig med, så kan han bede sine kollegaer på sygehuset om at gøre det. Men du er nødt til at gå den vej for at komme ind til sygehuset. Du kan ikke komme direkte fra mig til sygehuset. Men jeg har ringet 2 steder. Første sted er Gentofte Hospitaler, og bagefter jeg har ringet til også Rigshospitaler, også det der Bispebjerg, og så Bispebjerg Hospitaler giver mig også det samme det der Gentofte giver mig, så min rejlæge sender en henvendelse til den. Præcis, og når jeg så sender henvisning, så afviser de den. Det er hvorfor det er afvist, det er så man mærker lidt. Så. Det er åndssvagt. De burde jo sige til dig, at vi kan ikke tage imod de henvisninger, du skal op til en hudlæge først. Det er lidt fjollet, men det er fordi, det er lettere for dem på telefonen at sige, at du skal bare gå til din egen læge. Så behøver de ikke at diskutere med dig. Det er sådan, jeg sender, at jeg lige mærker lidt, at det er sådan en af de ja, det er mærkeligt, men det ser vi altså inden for mange specialer. Hvis du for eksempel ringer ind til rygafdelingen på Glostrup sygehus, så siger de det samme. Du skal gå til egen læge og få en henvisning. Når jeg så skriver til dem, så siger de, at de skal over forbi en reumatolog først. Så det er åndssvagt, men sådan er systemet desværre. Så det er bare det svar, de giver for ligesom at afslutte samtidig. Altså, må jeg bede dig så prøve det igen og sende en til Bispebjerg? Jamen, det gør ikke nogen forskel. Du skal gå op til den hudlæge, du har tid hos i næste måned. Og så tager de... Selvfølgelig jeg møder det hudlæge også. Men hvis du vil også sende en af de her det gør ikke nogen forskel. Det gør ikke nogen forskel. Det gør ikke nogen forskel? Nej, det gør ikke nogen forskel. Nej, det gør ikke nogen forskel. Så du skal gå op til den hudlæge, du har tid til i næste måned. Og så skal de nok snakke med dig om behandlingen og hvad der skal gøres ved det. Ja, så er det der mærkeligt sådan her. Jamen det er mærkeligt, men sådan er det altså desværre. Ja. Og det gælder mange specialer. Det gælder også psykiatrien. Altså hvis man ringer til en psykiatrisk afdeling på sygehuset, siger de, at du skal gå til egen læge og få en henvisning, og så afviser de den alligevel. Det er lidt underligt system, men det er altså den måde, det fungerer på. Ja. Så nu har vi snakket med dem, så du skal bare tage op til den hudlæge, du har tid til i næste måned. Så skal de nok snakke med dig om behandlingen. Enten kan de selv tilbyde behandling hos dem, eller også så henvise de til behandling på sygehuset. Så du skal nok få det behandlet.
Men du skal den vej rundt først. Og så kører den vej rundt? Ja, du skal op til din egen, til privatpraktiserende hudlæge først. Okay. Ja. Så det er lidt... Men når du kommer derop, giver det mening. Det skal nok give mening. Ja. Så du skal bare møde op til den tid, du får, ja. Og så skal de nok klare det derfra. Okay. Så det på den måde? Ja, det er lidt tungt, men det er altså sådan, det fungerer. Ja. Sådan det fungerer? Ja. Det er lidt mærkeligt, så jeg tænker på. Men hvis det er sådan, hvorfor ikke kan gå der, de sender det til det der sådan, det der... Er det så vigtigt, at vi skal vide, du skal forstå det på den måde, at de speciallæger, der er inde på sygehuset, hudlægerne, ja. De er så specialiserede, så de vil kun tage imod henvisninger fra deres egne kollegaer, der også er hudlæger. Det er også hudlæger? Ja, de vil ikke tage henvisninger fra os. De vil have, at det skal være deres egne kollegaer, der henviser. Det gælder også, hvis du skal ind på øjenafdelingen, hvis du skal på næse-halsafdeling, du skal forbi en privatpraktiserende speciallæge først, og så videre. Ja. Men det er sådan er det Frederik, du har fået tid hos? Hvem er det, du har fået tid hos? Er det Frederik Olivarius, du har fået tid hos? Hvilken hudlæge har du fået tid hos? Det er en, hedder... Hvad hedder han? Hvad hedder rundt der? Det, du kan også sige. Er det her i Søborg, eller er det ude i Bagsberg, eller hvor? Det var i en anden sted. Ja. Det var en sådan en i Lumby der. Okay, fint. Vi nok kigge på det. Men prøv at høre. Ja? Prøv at høre. Det skal du ikke bruge tid på nu. Det er så meget noget. Jeg har forklaret dig, hvordan det fungerer. Ja. Ikke? Altså, skal du ikke bruge tid på. Men det er fordi, jeg var bekymret, så hvis de sender til henvendelse til de der hospitaler, de også tager nogle tid på nogle vennelister. Ja. Hej, goddag. Ja. Jeg vil gerne have kontakt med det der hovedlægeafdelingen. Ja. Okay. Det er sådan nogle hovedklinikker. I har sådan en afdeling her. Ja. Det er det. 苹果16很快就出来了，伊朗人会买吗？伊朗能买到苹果手机吗？能，当然能，就是3个字，有点贵。但是如果我告诉你，苹果15在伊朗其实根本用不了。假如你带一个苹果15手机到我们伊朗，10几20天之后呢，信号慢慢会变成了3G 信号。你想想，在5G 时代，显然3G 的信号相当于。 Ja, jeg bærer mig en gang til. Det er 38, 63, og 54, eller 60. Okay. Så er der nogen kontakter person i de afdelinger? Okay, tak skal du have. Det er altså ikke noget, jeg kommer til at bruge tid på det her. Ja. Nu er du nødt til at respektere min tid også. Yes, selvfølgelig. Så du må godt gå ud og ringe, men så må du ringe ud igen, det der altså. Goddag, hej. Lone, hej. Jeg har sådan en patient lige nu. Jeg har sådan nogle, jeg kan spørge mig, og der skal min rejlæge sende en henvendelse til jeg, så jeg kan belære at sende til jeg skal besparer det hospitaler, hovedafdelingen. I dagtiden. Okay. Ja. Så det er den hovedafdelingen, hovedklinikker. Okay. Ja. Og så lige nu, så det betyder, at min rejlæge kan også sende henvendelse til jeg. Det er lige meget sådan en hovedlæge eller hvilken type eller sådan noget.
Åh. Ja. Så jeg vil gerne spørge dig, min egne kan også direkte sende henvendelser til jer. Det kan godt. Okay, venlig der. Ja, nej, det kommer til, når jeg er patienten gang med. Og det der har været, det er, at patienten har snakket med jer, så har de fået at vide, at de bare kan henvises til jer, og så sender jeg en henvisning, og så skriver jeg jo tilbage, at det skal være en privat praktiserende læge. Det har jeg prøvet at forklare, og jeg har også sendt tider til dem. Nej, men det var bare lige for at forklare historien, for det kommer an på, hvilke problemstillinger det handler om, ikke? Så det var bare, at patienten var blevet forvirret over, at de havde sagt, at man kunne henvise til jer, og så blev det afvist. Så det er egentlig bare det, det handler om. Ja. Lige præcis. Nej, lige præcis. Ja. Okay. Ved du hvad, så ja. Ja, ved du hvad, mellem 8 og 14. 8 og 14. Ja. For dem. Ja.